Hvornår mærker du det guddommelige i livet, i din dagligdag måske? Det kan være, at du ikke opfatter dig selv som troende eller religiøs, og slet ikke går i kirke, men alligevel så kan du nogle gange mærke, at der må være mere mellem himmel og jord. Og det kan være, hvis der er nogen, der har holdt hånden over dig i en farefuld stund, hvor det var lige ved at gå galt, eller hvis du er blevet helbredt for en alvorlig sygdom. Det kan også være i kærligheden mellem mennesker, at vi fornemmer noget af det guddommelige, eller de bedste stunder i vores liv. Det kan være i naturen, der er noget, der er større end os, og mere end det, vi selv kan skabe. Så der er mange måder, hvor vi kan få en fornemmelse af det guddommelige. Jeg har fortalt om dengang Jesus viste sig for Maria Magdalene, da hun stod og græd ved graven. Og dengang Jesus viste sig bag de disciplene, der sad bag lukkede døre, fordi de var bange. Eller da han slog følger med to, som var skuffede og kede af det. Sådan kan vi nogle gange fornemme et nærvær og en trøst, når vi har det svært. Så der er også måske nogen, der har mødt Jesus, eller mødt Maria, eller har mødt engle. Jeg er nysgerrig på, hvordan du oplever det, der er mellem himmel og jord. Så det kunne være fint, hvis du skriver en kommentar.